Kan I høre mig? Ja. Godt. Ja. Det der er heroppe på sliden, det var jo det, der var i programmet til. Og I kan se, at jeg har lavet en enkelt talleretning. Nu er det 13, der er gået ned. Jamen altså, ud af 13 ud af 44 børsnoterede danske banker er gået ned her gennem de sidste 3 år. Og vi kan jo se, at det ikke er slut nu. Der bliver stadigvæk taget bankpakker. Og der er blevet sagt for nogle banker at sige, at det her er noget, der vælter ind over landet. Der må man sige, at der har de øvrige skandinaviske lande været heldige, for de har slet ikke oplevet samme problemer. Så det her, det er et dansk problem. De 3 spørgsmål, jeg vil søge at besvare, det har været, hvad har skavankerne været i danske banker? Har de 4 bankpakker, og bankerne selv kurerer skavanker? Og hvad er prognosen? I den sektor, hvor jeg er, altså på universitetet, tro det eller ej, der starter vi altid med konklusionerne. Så hvad er prognosen? Det er, at bankkrise og bankpakker, det vil fortsætte, indtil bankerne er tilført væsentligt mere egenkapital, end de har i dag. Og det er ikke noget med 10-20%, det skal tilføres mere. Nej, det er en 2-3 dobling af deres egenkapital i forhold til den nuværende. Hvis det ikke sker, så vil det fortsætte. Statsgarantier og lån, det er ikke løsningen. Den eneste løsning, det er som i andre virksomheder. Det er banken, og det er aktionæransvar, hvis man ønsker et privat drevet bankvæsen. 3 år er stort set spildt. Der har været gyldne muligheder for at rejse aktiekapital på aktiemarkederne. De er stort set ikke blevet udnyttet. Oprindeligt havde man et indlånsunderskud på 500 milliarder. Det er der ikke gjort alverden ved. Nu er det på 400 milliarder, og det bliver finansieret uden en egentlig kreditvurdering fra Nationalbankens side. Og det er det, man kunne kalde den 5. bankpakke. Og hvorfor er det så, at disse banker ikke selv kan skaffe sig indlån? Jamen det er selvfølgelig, fordi at de har alt for lav egenkapital, og de har elendig indtjening generelt. Og de får simpelthen samme behandling, som bankerne giver deres låntagere. Hvis jeg er bank, og jeg har en låntager, der har meget dårlig egenkapital, og heller ikke har noget indtjening, så er svaret selvfølgelig, når du har fået noget mere egenkapital, så kom igen, så kan vi snakke om, at du kan få noget lån. Der er ingen banker, der tør låne ud til andre banker, fordi de vil selvfølgelig have deres penge tilbage igen, og det er mere end tvivlsomt, om de kan få det, når der er så lav egenkapital i bankerne. Den anden konklusion, det er, øget egenkapital, det kan ikke opnås af frivillighedens vej. Men må staten, politikerne, stilles som betingelse for at drive bank. Det er det, vi ser i Schweiz, Storbritannien og Sverige, og læg mærke til Schweiz og Storbritannien, der spiller banksektoren en væsentlig rolle i de økonomier. Der arbejder man på at indføre langt højere egenkapitalkrav, end det, der er lagt op i Basel 3. Jeg er ikke imponeret af Basel 3. Der er heller ingen, der kan være imponeret af Basel 1 og Basel 2. Det har virkelig vist, at det ikke har fungeret. Der arbejdes på også at sige aktiviteter som udenlands bankvirksomhed, handel med valuta og renteprodukter som værdipapirer i Schweiz og UK. Jamen for de store banker har de problemer der, så får det lov at falde. Og det skal selvfølgelig have lov at falde på en troværdig måde, så når problemet ikke kommer, så kan politikerne alligevel ikke stå imod og sige, ej, vi må støtte. Jeg kommer nærmere til at argumentere for de her konklusioner. Hvad er skavankerne? Alle 13 børsnoterede banker i Danmark, der er faldet, har haft 3 fællestræk.
indlånsunderskud. Altså, i gamle dage, da havde bankerne meget større indlån end de udlån. Den resterende del af deres penge anbragte de så typisk i statsobligationer. Det har virkelig skiftet. Så nu har de nogle kæmpe indlånsunderskud, altså har lånt mange flere penge ud, end de selv har indlån til. Det har været et fælles kendetegn for alle 13 banker. Det andet fælles kendetegn, det har været dårlig corporate governance i banken. Herunder ingen større uafhængige aktionærer. Så der har altså ikke været nogen til at give bankledelsen modspil. Og det tredje, det har været for lidt egenkapital. Lad os prøve at kigge på det der indlånsunderskud. Historisk set, så har bankerne altid lånt mindre ud, end de har indlånt til, og det var blevet umoderne. Og her ser vi udviklingen i indlånsunderskuddet. Prøv at lægge mærke til, at det tager fart fra 2004, og så i løbet af 3-4 år, så vokser det til over 500 milliarder. Det er for den danske banksektor taget under et. Hvor fik de så disse penge fra? Jo, dem fik de primært fra tyske banker. Var det så sådan nogle 30-årige kreditforeningslån? Så at sige, nej, det var det ikke. Det var lån på 2-3 dages varsel, ugevarsel, 14 dages varsel, altså meget, meget korte lån. Da vi kom til oktober 2008, jamen, så havde disse udenlandske banker ikke lyst til at forny disse lån meget fornuftigt, fordi de var selvfølgelig bange for, om de ikke fik deres penge tilbage, så derfor smækkede de kassen i. Derfor havde de danske banker et problem, havde der ikke blevet gjort noget, så havde de måtte gå ned i skifteretten. Og det var derfor, man fik bankpakke 1. Prøv at lægge mærke til Y-aksen. Prøv at lægge mærke til teksten. Denne figur er taget fra Nationalbankens finansielle stabilitet i begyndelsen af maj 2008. Indlånsoverskud står der på Y-aksen. Jamen det var altså et indlånsunderskud. Så Nationalbanken, de har altså også svært ved at vende sig til de nye tider, hvor bankerne ikke mere har indlånsoverskud, men de har indlånsunderskud. I samme rapport, og husk nu, det er maj 2008, der var Nationalbankens rapport, overskriften om bankerne, det var sund dansk banksektor. 4 måneder senere, der var der røgen 7 danske banker. Så man må sige, Nationalbanken, de ramte ikke skiven, de ramte næppe den væg, hvorpå skiven var hængt op. Så det er ikke noget af det, de er mest stolte af. Så jeg læser, når Nationalbanken de skriver om danske banker, så har jeg en vis skepsis. Hvordan løste man dette problem? Vi stod altså det, at i hvert fald 3/4, når jeg siger, med alle mine undersøgelser, når jeg siger danske banker, så mener jeg børsnoterede danske banker. 3/4 af dem havde et væsentligt problem med det der indlånsunderskud. Havde man ikke fået bankpakke 1, så skulle de have været i skifteretten. Hvordan løste man det? Jo, det første det var bankpakke 1, hvor staten stillede ubegrænset garanti for danske bankers indlån. Og det er jo klart, så turde tyske banker og andre banker igen at låne til danske banker. Fordi fik de ikke deres penge tilbage, jamen så betalte den danske stat, og den danske stat er AAA. Det næste, der skete, det var bankpakke 2, der kom allerede i januar 2001. Så siger man, nu vil jeg kun give garantier frem til 1. oktober 2010, så nu giver vi noget individuelle indlånsgarantier til alle banker. Og de går nu frem til udgangen af 2013. Hvad skal I tænke på? Det betød, når bankerne fik disse indlånsgarantier, så kunne de i princippet låne til samme lave rente som den danske stat. Havde de ikke fået de garantier, så skulle de betale meget, meget højere rente, og de fleste af dem ville slet ikke kunne have lånt, for vi havde ikke turde låne dem penge. Der var et kæmpe subsidieelement i det der. Og hvem tog risikoen? Det var den danske stat og den danske skatteyder. Så fik vi
Bankpakke 5. Den kalder folk ikke en bankpakke, men det gør jeg, fordi den er ekstremt væsentlig. Det er i oktober 2011, så siger Nationalbanken, jamen nu stiller vi 400 milliarder kroner i lån fra Nationalbanken til rådighed for bankerne, uden en egentlig kreditvurdering af den enkelte bank. Jeg kunne også godt tænke mig at låne på de der betingelser. Jamen, når man låner ud til nogen, som ingen andre vil låne ud til, og så stiller man 400 milliarder til rådighed uden en egentlig kreditvurdering. Jo, bankens revisor skal skrive under på, at banken er låneværdig. Vis mig den revisor, der ikke gør det. Bernstein taler nu om nye garantier. Vestager siger, hun er betænkelig. Ja, jeg siger bare, hvor stopper det her. Det har næppe en ende. Og efter de her tre år, så er det mest forunderlige for mig, det har været, at eftertanken efter tre år ikke har indfundet sig overhovedet hos politikere, embedsværk eller Nationalbank. Man har ikke sat sig ned og genanalyseret problemstillingen og virkelig fundet ud af, hvad er det, vi egentlig burde gøre, hvorimod vi ser en evindelig række af bankpakker. Det er virkelig ad hoc. Dårlig corporate governance i flertallet af danske banker. Lad os tage et citat fra Niels Lunde, Politikken. Jeg kan ikke lige huske datoen for det citat, men det kom meget tidligt i 2009. I flertallet af danske banker, der har aktionærerne intet at skulle have sagt. Det kan en journalist skrive. Det kan jeg ikke skrive, uden at jeg har en nærmere dokumentation. Vi må da sige, at til støtte for Niels Lunde, så Finanstilsynet og Nationalbanken, de er efterfølgende fremført tilsvarende synspunkter, men har Niels Lunde ret. Lad os prøve at kigge. I danske banker, der er det meget, meget almindeligt med stemme- og ejerbegrænsninger. En stemmebegrænsning, det er, at selvom du har 50% af aktierne, så har du ikke 50% af stemmerne, men et færre andel af stemmerne. Ejerbegrænsninger, det betyder, at du som aktionær ikke bare må købe 50% af aktierne i en bank. Det helt typiske, du må højst købe op til 10%. Lad os prøve at se, i hvor mange banker, nu koncentrerer mig om stemmebegrænsningerne. Danske banker, hvor stor en brøkdel af disse banker har stemmebegrænsninger. Det har 86% af dem. Nå, de banker, der så har en stemmebegrænsning, hvis jeg så har 50% af aktierne, så tror jeg, inden jeg gik i gang med at undersøge det, så tror jeg, så kunne jeg sikkert stemme sådan på 5% af stemmerne. Nej. Det helt typiske, det er, selvom jeg har 50% af aktierne, så kan jeg stemme for 0,03%. Det er jo helt chokerende. Jeg kan stort set ikke stemme. Nå, det er måske noget, der sådan gælder for Danmark generelt. Så derfor tog vi de øvrige børsnoterede selskaber, altså undtagelse af bankerne, og så, hvordan situationen så der ud der. Der var kun 2% af disse selskaber, der har stemmebegrænsninger, svarende til 3 selskaber, og det ene af disse 3 selskaber har i dag afskaffet deres stemmebegrænsninger. Nå, men så de der ganske få selskaber, hvor mange stemmer kan aktionæren så stemme for, hvis han eksempelvis har 50% af aktierne, trods alt 10%. Nu har lokale pengeinstitutter flere gange været i marken, de har holdt op med det, og sige, jamen banker er noget helt særligt, så derfor skal man have stemme- og ejerbegrænsning, og det er meget almindeligt rundt om i verden. Så har vi undersøgt alle mulige lande, og vi har kun taget de værste med. Det land, der er nærmest os, det er Spanien. Der er det 29% af selskaberne, der er stemmeberegninger. Det er altså noget forskelligt fra 86%
Og hvor meget kan man så typisk stemme der for der? 5-10%, det er altså noget forskelligt fra 0,03%. Og I kan se, jeg har ordnet dem efter, hvor slemme de er. Og vi kan se, det er jo altså ikke ret mange lande, hvor der er disse stemmebegrænsninger. Og det vil sige, at lande som Grækenland og Italien, jamen de når os ikke engang til sokkeholderne på det punkt. Så der er virkelig aktionærerne er sat uden for døren. De kan ikke stemme for deres investering i danske banker. En konsekvens af det her, det er jo selvfølgelig noget omkring ejerstrukturerne, ejerforholdene. Jeg definerer i første omgang en større aktionær. Det er en aktionær, der har mere end 5% af aktierne i et selskab. Jamen, hvor mange har det i bankerne, altså en større aktionær med 5% eller højere? Det er 36% i øvrige danske selskaber, 90%. Så i de øvrige danske selskaber, hvor man altså kan stemme for sine aktier, der er en større aktionær meget hyppig. Og det er selvfølgelig klart, at det gælder ikke i bankerne, fordi hvis jeg kan putte en masse penge ind i banken og ikke kan få lov at stemme, og dermed beskytte min investering, jamen så bliver der færre aktionærer. Hvis vi definerer en stor aktionær lidt mere strengt, og siger, at en stor aktionær er en aktionær, der har mindst 20% af aktierne, jamen i vores øvrige virksomheder, der ser vi det cirka 2/3 af selskaberne, der har en sådan en. I bankerne er det blot 7%. Så altså, i et stort flertal af bankerne, der har ejerne endelig at skulle have sagt, og dermed ingen større aktionærer i et stort flertal af bankerne. Og det betyder jo, at der i realiteten intet ejerskab er af disse banker. Det er direktøren og ledelsen, der kører butikken. Tredje punkt, eller det næste punkt, jeg vil kigge på, det er for lidt egenkapital. Der vil jeg først vise jer lidt historik omkring egenkapital. Så vil jeg diskutere, er det dyrere for banken, og dermed låntagere med mere egenkapital i banken. Det har jo virkelig været fremført massivt af bankernes interesseorganisationer, at sådan forholder det sig. Og hvis vi skal have mere egenkapital i de her banker, siger de, så bliver det altså dyrere at være låntager. Og det er jo synd for låntagerne, går argumentet, så det går ikke. Lad os prøve at diskutere det nærmere. Så prøve at diskutere, hvis man virkelig skal give en dansk bankdirektør ryggen op, og så skal man bare sige ordet egenkapital. Jeg har altid opfattet, det er sådan var et lidt neutralt ord, men det er det altså ikke i disse kredse. Og hvorfor er det så, at de får røde knopper, når blot ordet egenkapital nævnes? Så for tid til det, så vil jeg nævne lidt om systemisk vigtige banker. Lad os nu prøve at kigge på den historiske udvikling i danske bankers egenkapital. Gå tilbage, kilden er en hovedopgave, som er afleveret hos mig og på Aarhus Universitet. Og her tager vi de danske banker. Jamen vi ser, hvis vi kigger i slutningen af 1800-tallet, så udgjorde egenkapitalen 40% af en banks balance. Ellers turde de der almindelige indskyder ikke at betro banken deres penge, hvis den her bank ikke havde en masse egenkapital. Så ser vi op mod første verdenskrig, der er egenkapitalprocenten 20. Efter første verdenskrig og helt op til 70'erne, der kører banksektoren typisk med en egenkapital på 10%. Og nu kan vi se her, nu er egenkapitalprocenten kommet ned på 5%, og jeg ved ikke, om det ultimative mål på et tidspunkt har været at få den ned på 0. Men det er farligt. Så det er, hvad vi ved historisk om det, og det, jeg synes, vi skal bruge den der figur til, det er, at det her det er altså ikke Newtons fjerde lov, at en bank nødvendigvis skal have lidt egenkapital. For vi kan se historisk, der har bankerne haft ganske meget egenkapital. Danske Bank har i dag en egenkapital
procent på ca. 3,2%, og hvis I sammenligner med øvrige børsnoterede selskaber, så har de jo egenkapitalprocenter typisk omkring 50%. Lad os prøve at se et andet empirisk forhold. Jeg vil sige, at denne kurve der med egenkapitalprocenten, den gælder for de fleste lande. Denne her figur, den er taget fra Bank of England, og hvor de analyserer nogle ting omkring USA, men vi kan også tage noget fra UK selv. Det vi har her med den grønne, jamen det er simpelthen det modsatte, eller den reciproke af egenkapitalprocenten, altså hvor store er passiverne divideret med egenkapitalen, og vi kan se, at dette forhold, det er virkelig gået op. Havde det været op på 20, jamen, så er det jo svaret til en egenkapitalprocent på 5. Så vi ser en tilsvarende udvikling i US. Men det interessante i den her figur, det er følgende. Er udlånsrenten til låntagerne afhænger den af, hvor meget egenkapital der er? Altså, at hvis der bliver mindre egenkapital, det er jo det, danske banker argumenterer for, så er det billigere at være udlåner. Og som mål for det sammen udlånsrenten minus bankens finansieringsrente, det er 3 måneders treasury bills i USA, og tage den røde kurve, det er så den rentemarginal. Og vi kan jo se, at den er jo på ingen måde historisk blevet lavere hen over tid. Hvis man endelig skulle kigge lidt nærmere på tallene, så er den faktisk blevet højere. Så der er altså ikke noget empirisk belæg for, at det skulle være sådan, at hvis der kommer mere egenkapital i banken, så bliver udlånsrenten dyrere. Og det er jo selvfølgelig synd for låntagerne. Så det bliver altså ikke billigere at låne, når banken har mindre egenkapital. Sådan historisk set. Er det dyrere for banken og dermed låntagerne med mere egenkapital i banken? Ja, nogle interesseorganisationer de siger, at egenkapital er dyr. Argumentet er således. Egenkapital det kræver en højere forrentning, eksempelvis 10%, end bankindskud, lån i banken, der eksempelvis blot kræver 3%. Og det er helt korrekt. Mere egenkapital som erstatning for bankindskud, indlån, det indebærer således, at den samme veje omkostning ved at finansiere banken bliver højere. Og siger det, dermed er banken nødt til at forhøje renten på udlån, og det er borgerne og erhvervene, der kommer til at lide herunder. Det er standardargumentet, der fremføres. Er det rigtigt, det argument? Nej. Se, Modigliani og Miller, de fik en Nobelpris for at vise, at det argument, det er forkert. Lad os prøve at give deres argument i den simpleste version. Se, en banks risici, den ligger jo i bankens udlån. Det er jo der, man kan tabe penge. Det, at der kommer mere egenkapital ind i banken på bekostning af indlån, det ændrer jo ikke risikoen på udlånene. Så uafhængig af, om der er lidt eller meget egenkapital i banken, så er den samlede risiko den samme. Men det betyder jo, fordobles bankens egenkapital, jamen så er aktionærerne som gruppe, deres risiko er den samme. Men nu er der dobbelt så mange til at bære den, fordi egenkapitalen er blevet fordobbelt. Jamen det vil jo sige, at risikoen per egenkapitalenhed, den er halveret. Jamen, derfor er det jo ikke så risikabelt en aktie at holde. Så derfor vil jeg ikke have så stor en risikopræmie. Det vil sige, at hvis jeg køber sådan nogle aktier, så er mit afkastkrav ikke længere 10%,
men eksempelvis blot 9%. Så det er præcis det, der sker, når banken tilføres mere egenkapital. Og dette fald, det gør, at banken sammenvejer omkostninger ved at finansiere banken, det uændret med mere egenkapital. Så egenkapital er ikke en dyr finansieringskilde. Det koster præcis det samme. Nå, kan man så sige. Der giver vi jo ikke Modigliani og Miller fuld retfærdighed. Vi tager deres simpleste situation. Og det er jo baseret på, at bankindskyerne er sikre på at få deres penge retur fra banken. Og det ved vi jo. Det har vi jo set. Det er ikke sikkert. Men det er bare det. Vi kan lave præcis samme argument der. Og konklusionen, den bliver totalt uændret, så det her, det ændrer ikke en tøl. Så kan man sige en anden ting. Det er, ja, men der er jo en forskellig skattemæssig behandling af aktieindkomst og kapitalindkomst. Banken har jo skattemæssig fradrag for dets renteudgifter, hvorimod banken har jo ikke skattemæssig fradrag for dets udbytter og dets aktietilbagekøb. Så af den grund kunne man sige, at egenkapital skattemæssigt er dyrere end lån. Ja, men nu skal vi huske på, at mønten har to sider. Og hos os som modtagere, som investorer, jeg bliver altså beskattet væsentligt højere af renteindtægter, end jeg gør af udbytter og kursgevinst på aktier. Så er altså en modbalancering. Efter min opfattelse, så er der neutralitet i Danmark. Men lad os nu bare se bort for det. Lad os nu sige, tag det for pålydende, fordi nu skal vi være djævelens advokat. Vi siger, nej, der er denne ulempe i banken ved skattemæssig ulempe ved at tage egenkapital i stedet for lån. Så derfor stiger bankens samlede låneomkostninger, hvis der kommer mere egenkapital ind i butikken. Det er regnet på. Og eksempelvis, der viser beregning under denne antagelse, at en større, I kan godt skrive, Danske Bank. Hvis vi nu kigger på denne bank, sammenvejer omkostninger ved at finansiere med banken, og jeg håber ikke, der er Danske Bank folk til stede her, hvis de får tredobler deres egen kapital. Det er nærmest helt utænkeligt. Men hvis de tredobler bankens egen kapital, hvor meget vil bankens funding omkostninger så stige? 0,1%. Det er jo simpelthen pebernødder. Det betyder jo ikke en disse. Så dermed er alle luft taget ud i argumentet om, at et højere dansk egenkapitalkrav medfører, at danske banker ikke kan konkurrere med udenlandske banker. Det er ikke det, der betyder noget. Det er også lidt alvorligt, det her. Når vores studerende argumenterer for, at de samme veje og omkostninger for et selskab, de stiger ved mere egenkapital. Ja, så dumper vi den simpelthen. De bliver bedt om at tage faget om. Men bankerne, de dumper ikke, når de siger det samme. Og sådan i et stille øjeblik, hvor selv eftertanken meldte sig hos mig, så gik jeg der og fik dårlig samvittighed over alle de der folk, jeg gik og dumpede. Fordi nu kan jeg høre på bankerne, jeg er jo helt galt på den. Så vi har altså noget, vi skal arbejde med der. Hvorfor får bankerne røde knopper, når ordet egenkapital nævnes? Det er der efter min opfattelse to hovedforklaringer på. Den ene, den har at gøre med bankens aktionærer. Den anden har at gøre med bankens ledelse. Lad os prøve at kigge på bankens aktionærer. Jamen, når der er for beskeden egenkapital i banken, jamen, så ved I jo godt, at så kan man som indskyder ikke være sikker på at få sine penge tilbage. Det var der nogle af Fjordbanks kunder, der måtte indse. Men mindre staten siger, ej, men så betaler vi. Jo. Men i den sidste situation, jamen, så er det jo blot staten, og dermed skatteyderne,
der kommer til at betale for bankens manglende betalingsevne, som følge af, at banken har for lidt egenkapital. Så populært sagt, så bliver tabet tørt af på skatteyderne. Jamen, når det nu er sådan, og man har accepteret det, jamen hvis man så laver sådan et køligt regnestykke, som jeg jo er tilhænger, at man skal lave om sådan nogle ting, jamen så kan det jo egentlig ikke svare sig for bankens aktionærer at skyde mere egenkapital ind i banken ved en aktieemission. For er jeg nu aktionær, og vi skyder noget mere penge ind i banken, så er det jo ikke mig som aktionær, der får alle frugterne af dette indskud. Næh, staten får jo også en stor fordel, for nu bliver det langt mindre sandsynligt, at staten skal bære tabet. Men det betyder, at regnestykket ikke ser sig fordelagtigt ud for mig som aktionær, og dermed skal der langt, langt mere til, at jeg laver sådan et aktionærindskud. Fejlen i det der, det er jo selvfølgelig, at staten har tilladt, at man kan drive bank med en lav egenkapital. Så det er det første grund til, at det først er virkelig, når banken kommer i nød, altså helt nød, hvor jeg som aktionær vil miste alle mine penge. Tag eksempel, vi har set de få aktiekapitaludvidelser, der har været i Danmark. De er faktisk gået ret glat i glemmen, men det har været ved de aller elendigste og dårligste banker. Det har jo været ved sådan nogle banker som Skelskør Bank, Amagerbanken endda to gange. Hvorimod de gode banker, de har været meget, meget mere tilbageholdende. Og det er som følge af det der. Jamen, grunden til, at vi er kommet i den der situation, det er jo, at staten og politikerne, de har tilladt bankdrift med så lidt egenkapital i bankerne, at indskyderne ikke har været sikre på deres penge. Altså, at det har der været meget stor pres på, altså eksempelvis efter Fjordbanks fald, så sagde man, nej, vi kan altså ikke leve med, at der er nogle bankindskyder, der skal miste deres penge, så staten træder til at redde disse indskyder. Og det er jo fint nok, at indskyderne bliver reddet, men det er jo i virkeligheden et kæmpe subsidie til banksektoren. Så konsekvensen heraf, det er, at øget egenkapital, det kan ikke alene opnås af frivillighedens veje, fordi som jeg viste jer før, så det her regnestykke, det går altså ikke op for mig som aktionær, hvis banken ikke har ret meget egenkapital. Så derfor må staten politikerne stille højere egenkapitalkrav som betingelse for at drive bank. Det er det, vi ser i Schweiz, Storbritannien og Sverige, hvor politikerne arbejder på at indføre langt højere egenkapitalkrav end det, der er lagt op til Basel 3. Og helt usædvanligt, i Schweiz, der støtter bankerne det her. Altså, første gang jeg læste, jeg skulle se, om jeg ikke læste forkert, så jeg læste det i skille gang. Nej, der er der altså enighed om, at det er vejen frem. Gør man ikke som disse lande, så vil det være meget mere logisk, at staten overtager banker med lav egenkapital, fordi det er jo alligevel staten, der kommer til at bære byrden. Så der må banksektoren altså gå op med sig selv. Vil vi være privatdrevet sektor som vores øvrige erhvervsliv, eller skal vi finde på noget andet? Det er det første argument, hvorfor de fik ryggen op. Det andet argument, det vedrører bankens ledelse. Se, magtforholdet mellem bankens ledelse og dens aktionærer, jamen den er jo i ledelsens favør. Det så med det der med stemme og ejerbegrænsninger. Aktionærerne har endet at skulle have sagt. Men det var jo kun 86% af dem, der havde det. Så er der altså 14%, hvor aktionærerne principielt kan sige noget. Men så lang tid forretningen kører, tag eksempelvis Danske Bank, der jo har en vældig stor aktionær, Mærsk, men jo også har Danica. Og disse store aktionærer, de udgør, jamen det er 33%,
Men det betyder jo altså, det er altså 67%, som sådan nogle små fyre som mig, vi ejer i Danske Bank. Og tro mig, jeg har intet at skulle have sagt i Danske Bank som aktionær. Lige indtil et vist tidspunkt. Når Danske Bank de kommer og siger, nu skal vi have lavet en aktieemission. Det bliver ikke under Strop. Der skal dobbelt op. Så skal jeg jo levere 67, eller også små aktionærer, vi skal levere 67% af pengene. Så har vi noget, jeg skulle have sagt. Og det, der bliver sagt, det er, har vi en rigtig bestyrelse? For vi skal altså have puttet rigtig mange penge ind. Har vi en rigtig bestyrelse? Har vi den rigtige ledelse? Så magtforhold, det skifter, når banken beder aktionærerne om penge. Først på det tidspunkt får aktionærerne noget at skulle have sagt. Og hvad betyder det så? Jeg vil godt lige tage noget mere for at vise. Noget af det allerhelligste i Amagerbanken, det var stemmebegrænsning. Det var simpelthen sakrofant. Men lige indtil det gik galt, og så kaldte man på Carsten Reh, og Carsten Reh sagde, hvis jeg skal putte alle de der mange penge ind, så vil jeg altså have lov at stemme for mine penge. Ingen problem. Bare kom med pengene, så er de der stemmebegrænsninger væk. Så det korte er det lange. Og hvad var konsekvensen? Jammerbank, det var simpelthen en gradvis udskiftning af både bestyrelse og daglig ledelse. Så magtforhold, det skifter virkelig. Det korte af det lange, det er, at bankdirektører, de frygter personligt en større aktiekapitaludvidelse. Fordi hvis den er stor nok, så en betingelse for, at der bliver leveret penge nok fra aktionærerne sige, det er, at bestyrelsen og dermed den daglige ledelse er på spil. Så jobsikkerhed prioriteres højere end hensyn til banken, aktionærerne og samfundet. Det er en væsentlig forklaring på, hvorfor vi ikke har set væsentlige aktiekapitaludvidelser i danske banker. En anden god ting ved en aktiekapitaludvidelse, det er, så løses automatisk disse corporate governance problemstillinger. Fordi, som Carsten Reh sagde, hallo, hvis I skal have 800 millioner af mig, så vil jeg altså have lov at stemme. Og bum, så stemmer renten, de er væk. Så det er altså også en god måde at løse det problem på. Fortæl lidt om systemisk vigtige banker. Altså det er jo banker, der er så store, at landet får et problem, hvis de ikke er der. Og det er jo klart, hvis en bank opfylder denne definition, så kan den jo virkelig presse staten. Fordi, ja, hvis ikke hjælper os, det er vi kede af, men det går jo rigtig hårdt ud over samfundet. Så derfor er det meget svært ikke at love at støtte en sådan bank. Nu har der været diskuteret meget, at Danske Bank systemisk vigtigt. Skal vi tage Sydbank med? Skal vi tage Jyske Bank med? Eller er det hele den danske banksektor? Som et argument for det sidste, der er, lad mig prøve at give et citat af Carsten Andersen, tidligere direktør i Sydbank. Han har for nylig udtalt til mine studerende, jeg var det desværre ikke selv, han har for nylig udtalt, se, det er lidt at være bankdirektør i Danmark. Man skal bare opføre sig branchekonformt. Altså, man skal gøre som alle de andre. Og prøv at se, der er jo nemlig stor flokmentalitet i den danske banksektor. Lige pludselig, man har ikke gjort det i 300 år, men lige pludselig tog fanden ved dem, og så lavede de alle sammen et udlånsunderskud. Ejerbegrænsningerne, de kom lige pludselig efter, at Jyske Bank havde gjort det der i 93-94, så var der 43% af bankerne, der også havde sådan nogen. Så der er meget, der taler for, at det går i flok. Jamen, hvis de opfører sig stort set ens, og det er jo det, vi har set her i bankkrisen, for vi har fået et problem
jo egentlig med hele bundet, jamen så er det jo egentlig i virkeligheden hele banksektoren, der er systemisk vigtigt, fordi den stort set gør det samme. Hvis vi nu holder os til de store banker. Danske Bank, den er ekstremt systemisk vigtig for Danmark. Meget mere end de store schweiziske og britiske banker er for Schweiz og UK. Danske Banks balance i forhold til Danmarks bruttonationalprodukt er langt højere end nogen schweizisk eller nogen engelsk bank i forhold til de to landes bruttonationalprodukt. Danske Banks markedsandel for Danmark er langt højere end de to andre lande. Så Danske Bank er så systemisk vigtig. Det er ikke troværdigt, at staten siger, eksempelvis til Danske Bank, hvis I kommer i vanskeligheder, nu skal det altså have slut, så må I klare jer selv. Fordi problemet ved at give bankpakker igen og igen, det er jo, det giver jo et dårligt incitament over for bankerne. For bankerne, de har jo lænt sig tilbage og sige, ja, hvis vi får et yderligere problem, så kommer der sgu en bankpakke mere. Så derfor vil man jo gerne have brudt det. Men kan man bryde det? Eksempelvis over for Danske Bank? Ja, men hvis man ikke støtter op omkring Danske Bank i den der situation, så har man selv et problem. Så det vil sige, det er ikke troværdigt, at man blot siger til Danske Bank, det her, det er jo sidste gang, vi hjalp jer der i februar 2009. Nu stopper det. Det er ikke troværdigt. Nej, hvad er troværdigt? Det er et højt egenkapitalkrav. For pålægger man eksempelvis Danske Bank et passende højt egenkapitalkrav, så er der jo ingen problem. Fordi det bliver aktionæren, der kommer til at betale det, og der er så meget egenkapital, at staten ikke får et problem. Så i det tilfælde, så vil banksektoren ikke kunne lukrere på det øvrige samfund. Et supplement til høj egenkapital, det er i henhold til det schweiziske og britiske forslag, at opdele en systemisk vigtig bank i afdelinger. Og hvad er det, der er vigtigt for et samfund? Ja, det er selvfølgelig betalingsformidling. Det er rart, at vi også mandag morgen kan gå ned og få adgang til vores penge. Så betalingsformidlingen er vigtig. National ind- og udlån, jamen det er jo også ekstremt vigtigt. Vores erhvervsvirksomheder skal jo stadigvæk kunne låne, så det er også utroligt vigtigt. Men hvad er ikke vigtigt i henhold til rapporterne fra Schweiz og UK? Jamen det er bankforretninger uden for landet, hvor de siger i Schweiz og UK, hvor de der banker, de har jo virkelig bankforretninger uden for Schweiz og uden for UK. Der siger den engelske nationalbank og de schweiziske myndigheder, skidt med det, det påvirker ikke Schweiz, det påvirker ikke UK, lad dem fatte. Og det vil svare til, at i Danmark, der siger man, jamen de der ting over i Irland, det er irernes problem, det er ikke vores problem. Hvad der måtte ske med danske filialer i Sverige, det er svenskernes problem, og i Baltikum, det er deres problem. Handel med valuta, renteprodukter og værdipapirer, det er ligeledes uden betydning i henhold til de der rapporter, for det de siger, lad da bare det falde, for der kommer øjeblikkeligt en ny leverandør, hvor man kan købe og sælge valuta, hvor man kan købe og sælge aktier og obligationer. Det er ikke vigtigt. Nej, det der er vigtigt, det er betalingsformidling, det er vores udlånskanaler, og det er vores indskud. Det er det, der er systemisk vigtigt. Godt. Nu har jeg givet nogle argumenter. Lad os lige opsummere, hvad der er budskabet herfra. Det er bankkrise og bankpakker. Det vil fortsætte, indtil bankerne er tilført væsentligt mere egenkapital. Og væsentligt mere, det er altså noget, hvor vi taler for nogle banker, 2-3 gange mere egenkapital. Det, der ligger i bankpakkerne, det er garantier og lån. Jamen, det er ikke vejen frem. Vi må konstatere, at vi har set den ene bank gå ned efter den anden, altså 13 banker og flere vil komme. Jamen, der er alligevel ikke sket noget. Så de er stort set været spildt de der 3 år. Og vi ser en ny bankpakke fra Nationalbankens side. Så groft sagt, det tegner bankens oprindelige indlånsunderskud på
500 milliarder kroner til at blive erstattet med lån på op til 400 milliarder fra Nationalbanken uden en egentlig kreditvurdering. Jamen, det er kun, der er kun et problem. Det er jo en følge af alt for lav egenkapital og selvfølgelig dårlig indtjening, at en stor gruppe af banker ikke kan skaffe altså lån fra anden side. Det er det, banken, når den ikke vil give lån, altid til at tage selskabet, hører her. I er meget velkommen til at komme tilbage, men I bliver nødt til at få noget mere egenkapital. Bankerne vil ikke tage den medicin, som de selv foreskriver til deres kunder. Kravet om øget og høj egenkapital, det kan ikke opnås af frivillighedens vej. Men må staten af politikerne stilles som betingelse for at drive bank. Men vi har også påvist, vi ødelægger overhovedet ikke en dansk banks konkurrenceevne ved at sige 2-3 gange mere egenkapital ind. Jævnfør regneeksempel, det vil koste i aller værste situation 0,1% mere. Det er jo helt bagatellagtigt. Det er det, vi ser i Schweiz, Storbritannien og Sverige. De arbejder på at indføre langt højere egenkapitalkrav, end der er lagt op til i Basel 3. Og man satser på at spalte bankerne op i vigtige dele for samfundet og de dele, der ikke er så vigtige. Men ellers synes jeg, det går godt.